se os, vi er kun huset vejeflad. Vi drøner af sted, og vi kan ikke gå med. Vi har det så sjovt, vi går til skønne skov. Kom nu, vi suser af sted. Ja, de har det sjovt, børnene i Krudthusets seje flok. Det ser man, når man besøger dem i skoven i Tokkekøb Hegn i Nordsjælland. Her kan de være udenfor i de skønne naturomgivelser alle dage om året. De kan lege og slippe fantasien løs blandt træer, får, bærbuske og en meget stolt hane. I Krudthus er naturen så tæt på, at det er ligesom at have en ekstra medspiller på holdet, der understøtter det gode pædagogiske arbejde og skaber en, ja, naturlig ramme om alle deres aktiviteter. Lige så meget som at det er i fokuseret arbejde med natur, så er naturen rammen omkring det, vi gør med børnene, fordi vi faktisk oplever den sådan, og bakker op om pædagogikken. Altså, jeg føler næsten, at skoven den er sådan en ekstra kollega. Mød pædagog Hildur Johnson og hør mere om, hvad skoven tilbyder af leg og fordybelse. Hør om begrebet naturdannelse, og også om et særligt pædagogfagligt fællesskab med fokus på netop naturpædagogik, når jeg besøger Krudthus. Hør også, hvad den nyeste forskning siger om, hvad det betyder for børn at opholde sig i naturen. Ude i skoven, altså var det bare et andet liv, de havde, de her børn. For der er nemlig et helt særligt potentiale ved skoven og naturen, som Mathilde Sederberg slet ikke var opmærksom på, da hun begyndte at forske i naturpædagogik. Men så tænkte vi bare, det der kan vi ikke lade passere. Det bliver vi nødt til at fremhæve. Mit navn er Mikkel Brytz. Velkommen til Skovbørnehaven Krudthus er en del af Titibo-gruppen, et arbejdsfællesskab af 5 sjællandske daginstitutioner, som deler en række værdier og holdninger til sådan noget som bæredygtighed, demokratisk dannelse og så også forholdet til naturen. Her i Tokkekøb Hegn i Nordsjælland har børnehaven slået sig ned i et gammelt skovløberhus og skabt et eventyrligt dejligt sted for de omkring 38 børn. Hvis man altså synes godt om muldtoiletter, bålhytter, børn, der samler umodne blommer fra en knækket gren og lange ture i skoven. Pædagog Hildur Johnson viser rundt i børnehavens store naturområde. Det er fedt, der er masser, der får lov at vokse helt vildt. Ja. Og så er det også meget rart lige at få holdt noget på, på sådan græsplæneniveau. Ja, det kan så, jeg godt forstå. Så Christian og Silke, som begge to slår græs, de er gode til lige at lave sådan lidt ganghister her. Ja. Som lægger lidt op til at løbe rundt og så videre. Kollegaen Christian går dog med til at holde en pause med havetraktoren, så Hildur og jeg kan høre hinanden lidt bedre. De har dyr i Krudthus, høns og får, som en gruppe forældre hjælper med at holde, og en kanin, der gerne vil være alle andre steder end det bur, de har indrettet til den. De har bålhytte, køkkenhave, frugttræer, sandkasse, legehuse og diamanttræet. Der hænger godt nok nogle prismer. Det er jo ikke helt diamanter, så det snakker vi nogle gange med børnene om. Der er altså forskel på prismer og diamanter. Men det giver et ret fedt lys. Både om vinteren, når piletræet er helt bart, så er der nogen, som godt kan lide at bruge en pause heroppe, mens det her jo faktisk er en kælkebakke om vinteren. En rigtig fed kælkebakke. Ja. De har også et værksted. Man skal spørge en voksen, før man går i gang med noget, og så er der visse ting, som der ikke må ske, uden der er en voksen. Altså man sidder ikke med en dolk, uden der er en voksen i en værkstedet. Nej, men vi har kartoffelskræller, og dem må børnene godt snitte med, uden der er en voksen. Det ja. Går fint. Og de må også gerne save, hvor vi er i nærheden, ikke? Ja. Selvfølgelig. Det er sådan, der kan næsten altid findes en voksen heroppe på gårdspladsen. Ja. Vi har også et lille rum her, der hedder hypotesen, hvor børnene selv henter net og terrarier og forstørrelsesglas og sådan nogle ting. Ja, de har rigtig meget i Krudthus, men det bedste er det, der ligger lige uden for lågen, skoven. Altså som en fokuseret aktivitet og som et mål for læring og så videre, men jeg tror generelt kan man nok sige, at lige så meget som at det er i fokuseret arbejde med natur, så er naturen rammen omkring det, vi gør med børnene. Fordi vi faktisk oplever den sådan, og bakker op om pædagogikken. Altså, jeg føler næsten, at skoven den er sådan en ekstra kollega. Ikke?
Skoven er en ramme om deres pædagogik og nærmest en ekstra kollega i Krudthus, og de går ud i den langt de fleste dage. Vi møder stille og roligt ind der alle sammen, børn og voksne fra 7, og så ved 9:30-tiden, der begynder vi sådan at fokusere på, at der er nogen, der har brug for at tisse og lige bliver gjort lidt ekstra klar, så ringer vi med klokken, og så samles vi og lige ser hinanden i øjnene, synger en sang, og så holder vi det, der hedder BIP, står for børn i bevægelse. Ja. Så går vi ud og stiller os i rundkreds, enten her med vores flagstang eller nede på græsset hernede, og leger nogle leger, kommer lidt op med puls og ned i kroppen. Ja. Og så fortæller vi lidt, hvor vi skal på tur. Så alle ligesom får hørt, hvor skal vi faktisk hen? Hvor er min ven gået hen i dag? Ja. Og så bliver vi sendt afsted sådan lidt i grupper, så vi lige har tid til at komme op og få gjort os klar. Ikke? Og der råber mig at komme ud. Så går vi ud i skoven. Og så, alt afhængig af, hvor lang tid det ligesom har taget at komme ud af døren, så kan det være, at de voksne starter en aktivitet. Det kan også være, at børnene bliver optaget af noget, som vi så følger efter. Og det sker jo rigtig, rigtig, rigtig ofte. Ja. Og så spiser vi sådan ved 11:30-12-tiden. Nu har vi nogle små, så lidt tidligere. Der var den igen, hanen, som spangulerer rundt, og er så stolt, at hele verden skal vide det. Efter frokost, det er sådan lidt forskelligt. Altså, hvad vi laver, der kommer virkelig an på, hvor vi er. Vi cykler også en del ud i skoven, både med børnene og op i vores ladcykler osv. Ja. Og så ved 1-tiden, sådan cirka, så går vi hjem igen. Ja. Og så spiser vi det, vi kalder minimad. Og så er der ligesom fra det, jamen, så begynder børnene at blive hentet. Og, og vi vokser, vi er meget sådan nogle tulletyper, så vi tuller ret tit rundt og går og ordner et eller andet. Hvis ikke der er nogen børn, der er super interesseret i at lege med os, det er jo sagtens, vi er enormt optaget, der er så meget at lave her. Mm. Så tuller vi lige i nærheden og har et blik for, hvad der sker. Og det kan være, at man lige klipper en gren her, eller skovler noget ud hos hønsene der. Eller, og så deltager børnene tit. Det er dem, som på en eller anden måde godt kunne tænke sig at lige have en voksen. Ikke sådan lidt være med, så passer vi på vores hus sammen. Som Hildur siger, er det nogle gange børnene selv, der bliver optaget af noget i skoven. Andre gange er det pædagogerne, der synes, at de skal grave resterne af deres madpakker ned og se, hvor meget af dem, der er spist, når de graver dem frem igen nogle måneder senere. Og hvordan navigerer I i den der balance mellem, hvad der sådan er vokseninitieret og hvad der er børneinitieret? Og, altså, ja, det er hvis I nu, hvis godt I nu rent faktisk har noget, I gerne vil? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Ja, på vis bekostning, når lige så snart, at jeg zoomer ind og ligesom har fokus på, at nu er det mig, der skal, nu er det mig, der vil dig noget, og nu er det mig, der kommer med et eller andet, og tager kasketten på, så skal jeg jo for det første, så har jeg et ansvar for, at det er spændende, og det er spiseligt, ikke? Mm. Men jeg har også, og jeg har et ansvar for at se børnenes perspektiv. Jo mere fokuseret jeg er på, hvad det er, jeg vil, jo mindre kan jeg se børnenes perspektiv. Mm. Det skal jeg være opmærksom på, at det sker jo nogle gange. Yeah. Og der er jo sådan en balancegang. Altså, det vigtige er jo, at vi både gør det ene og det andet. Yeah. Og det er der, hvor skoven er ret fantastisk. Det allervigtigste, det er jo, at vi har et fællesskab, som virker. Yeah. Så det er ikke hver dag, vi går ud i skoven, og så er det sådan, at de voksne har en aktivitet, som de vil med børnene. Nej. Vi har rigtig mange ting i baglommen. Vi har en hel vogn med, proppet med ting og sager. Ja. Men det vigtigste er jo at have børnenes interesse og have en følelse af motivation for det, vi nogle gange skal. Ja. Så vi er nødt til at mærke efter hver eneste dag. Og der er jo bare, altså verden i en skovbørnehave er mega omskiftelig, fordi vejret kan jo ligesom lave helt om på vores planer. Ja. Så ligesom alle andre pædagoger, ikke, så skal man være parat til at og gribe et til et eller andet andet. Og jeg synes, at når vi kommer ud i naturen, så lægger den sådan set op til så mange aktiviteter, som umiddelbart er meningsfuldt for børnene, om de er 2 år eller om de er 6 år. Mm. Så kan de finde et eller andet. Der er ligesom altid noget inden for zonen for nærmeste udvikling, når man kommer derud. Den er bare indrettet til alle. Hvad får de sådan ellers ud af at være i naturen? Ja, naturen som rum, i stedet for et hjørne i læreplanerne, understøtter vores mulighed for at arbejde med børnenes følelsesmæssige og sociale dannelse. Hvad er det, der sker her, når du siger, når man ikke bare er i et hjørne af læreplanen, men når man er ude i skoven og naturen, hvad er det så, der sker? Når vi tager alt det pædagogik, vi overhovedet kan præstere i en børnehave, med ud i naturen, så kan vi mærke som pædagoger, at os, der arbejder med det, at der er for det første mere plads, og det betyder en eller anden uforstyrrethed,
og det betyder en fordybelse. Altså man kan se, at børn leger længere og mere fantasifuldt på tværs af alder og køn i skoven. Den her frie leg, som har rigtig gode forudsætninger, og vi ved alle sammen godt, at leg, det er forudsætning for trivsel, og det er forudsætning for læring, og det er forudsætning for at danne venskaber. Vi forlader lige Skovbørnehaven for en tid og tager lidt nordpå til Hillerød, hvor man finder Københavns Professionshøjskole Campus Nordsjælland. Her arbejder Mathilde Sederberg. Hun er lektor og underviser i sundhed, krop og bevægelse. Jeg oplever tit det her med at stå i et traditionelt undervisningslokale, hvor de studerende sidder med lidt slukkede øjne. Og så når vi går ned i salen og laver bevægelsesleje og alle mulige andre aktiviteter, så sker der noget med fællesskabet, der sker noget med deres øjne, der sker noget med deres kroppe, og de er sammen på en anden måde. Og det er jo det, som jeg sådan, ja, dels er uddannet til, men også bare synes er mega fedt at se de studerendes engagement, når de er sammen på nogle andre måder, ikke? Det er det, der driver hende som underviser, og også som forsker, når hun undersøger, hvordan børn i daginstitutioner og skoler bruger deres kroppe og bevæger sig på meget forskellige måder. Nogle børn bevæger sig helt naturligt, andre kan rigtig godt lide at sidde og dimse, og det er jo også mega vigtigt, men bevægelse er bare sindssygt vigtigt, både sådan sundhedsmæssigt for kroppen, men også for sindet. Så det driver mig, det her med bevægelse som sådan genstandsfelt, og så egentlig rigtig meget også, sådan, hvad får pædagoger til at få lyst til at arbejde med bevægelse. Sammen med kollegaen Anne Barnscher har hun deltaget i forskningsprojektet Odin, hvor de stod for en kvalitativ del af projektet, der skulle kigge på pædagogisk praksis i naturen. Det gjorde de ved at følge børn og pædagoger i 4 roterende børnehaver, altså institutioner, der veksler mellem at være i skoven og i byen. På den måde kunne forskerne se forskellen på, hvordan børnene bevæger sig, hvordan de leger og hvilken rolle pædagogerne har i børnenes aktiviteter, alt efter om de befinder sig på legepladsen i byen eller i skovens fri natur. Vi observerede primært udendørs på legepladserne. Og der så vi, at de legede på de der legestativer, og de havde alle mulige forskellige lege rundt omkring på legepladsen. Men der var jo ikke skrænter, eller de legepladser vi så, var der ikke store skrænter eller muligheder for at komme op i høj fart, uden at blive stoppet, fordi pas nu på rundt om hjørnet, og der kan komme nogen og sådan, ikke? Så der blev råbt lidt mere pas nu på, og begrænsninger. Og ude i skoven, altså var det bare et andet liv, de havde, de her børn, og det er jo ikke for at idealisere, men alligevel var det sådan en anden ro og en anden fordybelse. Vi så klart flere løbeleje, vildeleje, fægteleje, til forskel fra børnehaven, hvor det var lidt mere begrænset, er lidt kedeligt ord, men det her med, det var lidt mere rammesat af legepladsens redskaber. Det var det her, Mathilde Sederberg og Anne Barnscher havde sat sig for at undersøge. Altså sådan noget med, hvordan børnene brugte deres motorik, og hvor risikofyldte deres lege var. Efterhånden, som de fik sammenlignet noter og udskrifter fra observationer og interview, stod det dog klart, at der var en ekstra dimension ved naturpædagogikken, som de blev nødt til at få med. Men så tænkte vi bare, det der kan vi ikke lade passere. Det bliver vi nødt til at fremhæve. Det, som forskerne så i skoven, var en anden mulighed for at fordybe sig, koncentrere sig, bruge sin fantasi og blive væk i timelange lege. Det så vi rigtig meget i skoven, som vi egentlig ikke havde regnet med. Ja, kan du give nogle eksempler på, hvordan børn fordyber sig? Ja, altså for mig var det bare, eller for os var det virkelig fedt at se det her, når vi gik med dem fra bussen eller fra den almindelige børnehave, kan man sige, eller den institution, de havde ude i skoven, det hus, de havde ude i skoven, og ud til deres sted i skoven. Det her med, at de havde de der universer, som de vendte tilbage til, selvom det måske var en uge siden, de havde været der sidst, så skulle de ud til det der køkken, de jo vidste var der, lige ved den der gren og sådan noget. Ikke? Så det her med, at de dels havde de her legeuniverser, og så dels også bare forsvinde eller blive væk. Og det er jo ikke fordi børn skal forsvinde, men det her med ude i skoven havde de bare mulighed for at være væk på en anden måde. Eller børnene havde en oplevelse, at pædagogerne ikke kunne se dem. Jeg tror nu nok, pædagogerne havde ret godt styr på, hvor børn, eller selvfølgelig havde de det, ikke? Hvor børnene var. Men i børneperspektiv havde de den her følelse af at være i deres eget lille univers og have ro. Det er jo ikke noget, børnene italesat, men det er noget, vi så, og det er også noget, pædagogerne italesat. Som en af pædagogerne sagde til forskerne. Ude her i skoven,
er det din fantasi, der sætter grænser. Hjemme er du ofte hæmmet, børnene er ofte hæmmet. Først og fremmest tror jeg, at legetøj ved vores institutioner, vores hjemmebane, hvor det er sikkert og rart at sidde med legetøj, de vil holde fast i nogle faste roller. Men her tror jeg, skoven tilbyder en mulighed for nysgerrighed og udvikling. Det skal lige siges, at forskerne undersøgte de fire roterende børnehaver under coronapandemien, og at der derfor var flere restriktioner og opdelinger, når børnene var i deres hjemmeinstitutioner frem for ude i skoven. Alligevel så forskerne så store forskelle, at de konkluderer, at børn udvikler deres fantasi mere og får mere plads til fordybelse, når de er i skoven. Dermed ikke sagt, at børn bare har det bedre i skoven, punktum. Der er elementer af den frie, fantasifulde, bevægelsesorienterede og risikofyldte leg, som man som pædagog måske kan tage med sig hjem til en helt almindelig børnehave i byen. Er der overhovedet mulighed for, at vi kan på en eller anden måde arbejde med skoven som lærings- og lege- og værerum? Der er jo selvfølgelig overhovedet ikke alle, der har mulighed for det, men dem, der har. Der er flere, der har, tror jeg, end der gør det. Og så det her med at prøve at kigge på, hvordan kan vi skabe rum for den her ro og fordybelse, som tilsyneladende var rigtig rart, kunne man i hvert fald se på børnene, at de nød det her, ikke? Så der er både den der ro og fordybelse, og så er der den mere sådan grovmotoriske og risikofyldt leg dimension. Hvordan kan vi egentlig skabe nogle rammer for det? Både ja, hver tirsdag, hvor der bliver arbejdet med bevægelse i skemaet, men også ud over det i hverdagen. Kan vi prøve at lytte lidt til hinanden, om vi siger, pas nu på og hold nu op, og ikke højere, og du må ikke, og kigge på vores pædagogik, om vi kommer til at stoppe børnenes sådan, kropslige lege mere, end vi igangsætter dem. Hvis man som pædagog gerne vil have gode idéer til, hvordan man sammen med børnene får flere oplevelser med fordybelse og fantasifuld leg i naturen, så kan man for eksempel søge inspiration hos Skovklubben, et pædagogfagligt fællesskab for naturpædagogik med en Facebook-gruppe, en hjemmeside og et nyhedsbrev. En af initiativtagerne har du allerede mødt i denne podcast. Det er nemlig Hildur Jonsson. Det er ikke altid, man fra sådan øvre ledelse har blik for præcis, hvad det er, der sker i naturpædagogikken. Og vi tænkte, det kan vi da godt være flere, der snakker om. Hvad er det, der kan være udfordrende og svært? Her i Titibo og i Krudthus har vi en meget stor ledelsesmæssig prioritering af at understøtte naturpædagogikken, og den er rigtig vigtig. Og naturdannelsesbegrebet, som var det første, vi greb fat i Skovklubben, understøtter den der argumenteren omkring, hvorfor er det, at vi rigtig gerne som pædagoger vil have lov at arbejde med børnene uden naturen? Og hvorfor skal det være? Hvorfor synes vi, det skal være ramme omkring det, vi gør? Naturdannelse, som Hildur her nævner, er et begreb, der handler om det, der sker, når vi får viden, erfaringer, sansninger, oplever tilknytning til og forståelse for naturen og vores sammenhæng med den. Og så er det, der er fantastisk ved det begreb jo, at det, når man kan se på i forskning, at der er børn eller voksne mennesker, som har været udsat for stor mængde af naturdannelsesprocesser, så ser man også, at de i deres voksenliv har større tendens til at agere bæredygtigt. Og der falder tingene virkelig på plads for mig, og det giver måske, altså det giver ret godt mening. Det vi kender og holder af, det passer vi på. Og hvis man som pædagog et eller andet sted rigtig gerne vil arbejde noget med i naturen, hvad vil du så råde vedkommende til? Jeg vil råde vedkommende til at tage fat i sine kollegaer og sine ledere og spørge, om de har den samme interesse. Jeg vil råde dem til at dykke ned i Center for Børn og Naturs materiale, som noget af det er meget nemt at tilgå. Noget af det er sådan meget uddybet omkring, hvad sker der med børn i naturen, og hvordan kan man arbejde med børn i naturen. Så vil jeg råde dem til at tage fat i Skovklubben, at tage fat i Iben eller jeg, eller nogle af de mange andre mennesker, som er rigtig interesseret i at snakke og fortælle, at jeg kunne tale om naturpædagogik. Altså, i timevis. Hvis du som Hildur Jonsson kan tale eller læse om naturpædagogik i timevis, så kan du starte med at finde Børn og Unge nummer 10 fra 2023, hvor der står mere om forskningen fra Mathilde Sederberg og Anne Barnscher. Her kan du også hente 5 refleksionsspørgsmål, som I kan bruge til at diskutere jeres egen praksis, og til at finde ud af, om det er muligt at få fordelene fra naturpædagogikken integreret i jeres hverdag. Vi er tilbage om 14 dage, med en ny serie om pædagogfaglig ledelse. Vi høres ved i